Velkommen til dagens video alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der må jeg kun spise... I dag der skal jeg spise 24 kilo slik på 24 timer, og hvordan det kommer til at gå, ja, det finder vi dog ud af i den her video. Så velkommen til den her video. Men ja, vi spiser masser af slik nu. Lækkert, og snart jeg gør det hjemme selv. Vi lader os se i næste video, altså.